Okay. I må ikke give slip med hænderne, og I skal derhen. Er I klar? Klar, parat, start nu. Simone er død, vi starter igen. Hey! Nu! Og vi har en vinder! Ikke give slip med armene. Hele vejen derop. Og tilbage igen. Hvad skal vi? Okay? Hvad skal vi? Du skal hele vejen derop. Og så hele vejen derhen igen. Er I klar? Hey, lige lidt tilbage. Hallo? Hallo, Du er inde på midten, mand. Er I klar? 1, 2, 3. Okay, man må ikke numsebalancere en, som Tanja lige gjorde. Hele vejen derop, og hele vejen tilbage igen. Er I klar? Er det kun level 2, jeg er i? Ja, for der er jo ingen, der vandt lige nu, vel? Nu! Nej, vent! Hey, I skal stop! 1, 2, 3, nu! Are you doing Wow! Ja! Nej! Det er forkert! Ja! Simone, hvordan går det? Du skal ikke snuse. Hvor sjovt, de har samme bukser. Jeg kan ikke komme op, fordi jeg er en numse. Ej, lad være med at putte dit knæ op i røven på. Okay. Kan du lige løsne os? Nej.